er vi igen. Så er det blevet julen 23, Morten. 2023, der har skabt store projekter ude hos alle jer kunder og samarbejdspartnere. Vi vil bare takke for al den gode energi og de gode opgaver, som I har lagt hos SIF-gruppen. Vi har været stolte af at løse dem for jer, og medarbejderne har eddermame givet den gas. Ja, jeg må sige, det har været et år med projekter, som har på tværs af vores hus givet rigtig mange spændende tanker og muligheder, og vi er super glade for, at I har været med til at støtte os i den rejse, og givet os de muligheder og den tillid, som er i det. 2023 har også stået på grøn omstilling og bæredygtighed i SIF-gruppen. Vi startede tilbage i januar, hvor funktionærerne var afsted og vælge 5 verdensmål, som vi arbejder med. Det har skabt mega gode diskussioner og debatter på tværs af virksomheden. Hvad er vigtigt for os, og hvordan får vi det til at komme i spil, både i virksomheden og også ude hos alle jer kunder? Ja, og mange gode taler med jer som kunder omkring de her nye ting, som vi skal til at vende os til. Men udover det, Morten, så har du jo også fået nye naboer. Rigtigt. Tusindvis af nye naboer, faktisk. Vi har fået 2 bistader i SIF-gruppen, hvor vi er i gang med at lave vores egen SIF-fonding. Ja. Og det er kommet ud af inspiration fra en medarbejder, der sagde, at det her det kunne være sjovt, at vi gjorde det sådan. Ja. Så har vi også været meget mere fokus på affaldssortering i hele vores hus. Har faktisk lavet koncepter for det. Haft mange gode snakker om blød plast, hårdt plast og alt det, som I nu mange af jer kender til. Så en god debat og en god dialog har drevet, og der er I også været med til at skabe nogle nye tanker om, hvordan vi håndterer det. Så tak for det også. Og der kan I godt vente til 24, hvor vi kommer ud og udfordrer jer endnu mere helt ude i ledene, hvor medarbejderne møder jer kunder ude både på byggepladser, men også i kontorerne, hvordan vi kan være med til at skabe en god affaldssortering. Det er noget, vi kan tage ansvar for. Så vi glæder os. Vi glæder os til samarbejdet med jer i 2024. Et år, som helt sikkert kommer til at bringe mange spændende snakker omkring bæredygtighed, men også om hele den verden, der er derude med teknologier og ting og sager, som vi gerne vil bidrage med. Så rigtig god jul til jer alle. Godt nytår. Tak for i år. Hej. Hej hej.